Vi skal kigge nærmere på nogle af forårets arrangementer hos Bas Brønderslov Amatørscene. I den anledning har jeg fået besøg af en gæst i studiet. Det er Arne Mogensen. Og Arne, man må jo sige, at du er jo en af dem, der er indbegrebet af Bas. Lige allerførst, inden vi kigger på arrangementerne. Hvor længe har du været med i Bas? Jo, jamen, jeg har faktisk 20 års jubilæum her i, i løbet af foråret. 8. februar. Og det er ikke et af arrangementerne, kan jeg se, Arne Mogensens 20 års jubilæum på listen her? Det har det ikke, men jeg håber, at arrangementen eller aftenen i forvejen, det går over midnat, så vi kan dele en kold øl bagefter. <laughs> det kan jo godt være, at det er muligt. Hvis vi kigger sådan lidt på listen, så er der mange interessante ting. Det allermest nært forestående arrangement, det er Thomsen nello Hansen den 7. februar. Hvad er det for noget? Jamen, det er bluesmusik. Bluesmusik i den lidt rockede ende, men, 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 men tre mand ved siden af hinanden. Med, som alle tre har rødderne godt begravet, både i bluesen og i rocken. Faktisk har alle tre på et eller andet tidspunkt i de deres karriere spillet sammen med Johnny Madsen, og, og Nello, som spiller bas, han er stadig fast mand i, i Johnny Madsens øh, bands, så, så det er nogle øh, habile musikere, der kommer. Hvis vi kigger generelt på den liste over forskellige arrangementer, I har, er det så en liste, der er blevet til sådan ud fra tilfældighedernes princip, eller er der nogle ønsker i blandt fra jeres side? Jamen, det er lidt af hvert. Altså, nogle gange har vi nogle, nogle øh, kunstnere, vi meget gerne vil have besøg af, og så, så arbejder man på det. Nogle gange har de tid med det samme, og andre gange tager det flere, flere sæsoner, inden det, det kan lade sig gøre. Øh, samtidig har vi samarbejde med for eksempel et, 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 et foretagende, der hedder Kulturmarked, som, som sender nogle arrangementer op til os, som, som de synes, Brøndersløv skal prøve at opleve. For eksempel Magic Mind, der kommer her i i marts måned øh, lidt eller med din hjerne fra P3 eller undskyld der 3 øh, men, øh, med, men lidt mere show orienteret og de leverer også øh, noget stand up i øh, i marts måned hvor at øh, Jakob Svendsen kommer med, med det show der hedder Kristen i krise. Ja, og Kristen i krise. Hvad er det for noget? Jamen øh, Jakob han er en ung mand på i starten af 30'erne, gymnasielærer. Øh, men øh, hele vejen, han så var jeg fået en tredje plads i DM i stand-up på et tidspunkt. Øh, men han har øh, sin sine i, den, i kristendommen, øh, og, og, det lægger han ikke skjult på. Og der det har ikke sagt, at det kan være sjovt, fordi der, der er groft sagt andet end pick up der i den stand-up. I har jo sådan arrangementerne spredt pænt henover foråret. Der er ikke lige nogen uh, umiddelbart skrevet på min liste her i april, men ellers er der et havrearrangement i, uh, i februar og marts, der sker næsten noget hver weekend. Og så har I Nirvana Revival Band den 2. maj. Det lyder vildt. Det er det også, og øh, det er noget så eksotisk som et slovakisk uh, Nirvana-kopiband, som vi har fået kontakt til. Ja, uh, yeah, nogle gange er skæbnen mærkelig mærkelig. Uh, forsangeren han. Uh, konstaterede, at han kunne ikke leve af musikken i Slovakiet, så han er faktisk øh, overlæge på psykiatrien her i Brønderslev. Og vi er fælles bekendte, at vi lige pludselig en kontakt til dem, og de vil gerne til, til Danmark og prøve at spille. Jamen, hvorfor skulle de så ikke spille i den by, hvor han nu boede i? Og så nævnte du også før et arrangement den 21. marts, der hedder The New Rope String Band. Hvad er det? Det er svært at forklare. Altså, det er tre øh, gadegøjler fra England, som har turneret i over 25 år, Personligt så jeg dem første gang i 94 på Skagen Festivalen. Og lad mig sige sådan, at man har set harmonikaspilleren en gang stå på hovedet i et fyldt akvarium og spille harmonika, så glemmer man dem ikke. Gøjler er guds noget fantastiske musikere, utrolig musikalske. Og jamen, nu har de turneret i over 25 år, og faktisk tager de på afskedsturné i år. De har besluttet for, nu vil de køre solokarriere og, og videre i den retning. Øhm, og så har vi været så heldige faktisk at få deres afskedskoncert i Danmark til her til Brønderslev, de har været der to gange før og jeg giver ingen garanti Det er jo et bredt repertoire af forskellige ting I, I byder på Når I nu skal arrangere så mange ting som, som I gør blandt andet så står der her på listen, der er øh, faktisk tre arrangementer i, i februar måned Hvor mange frivillige skal I så bruge for at få det hele til at klappe, sådan det også er en god oplevelse for publikum? Jamen, på selve dagen for arrangementet, der er der cirka 10 mand i drift og det er lige fra garderoben til indgangen til varen, Men, men det er også, vi har også nogen, der går ud bagved, fordi der er meget papirarbejde i det. Øh, catering til musikere og til os selv, så vi ikke øh, går træt løb aften aftenen. Og der skal også være frisk kraft, når der skal sig op efter koncerten. Så, men, men i er det stykker på vagt. Er der specielle arrangementer, som bazaaren er specielt egnet til, eller kan den bruges til hvad som helst? Øh, der er en meget... Øh, meget intimitet i basaren, fordi at, at salen er så bred som den er, så sidder alle meget tæt på scenen. Og, og så er vi blandt musikere kendt for vores øh, rigtig gode akustik. Der er meget lyddødt, så øh, man skal ikke bruge al energi på at slå ekko i ihjel, som, som lydmand dernede. Nu sidder vi med listen over de forskellige arrangementer, som man øvrigt også skal høre mere om i løbet af foråret, her på Radio 101,2 FM selvfølgelig. Men er I allerede nu i gang med at kigge på, hvad der måske skal ske til efteråret? Æm, vi har to arrangementer på på plads til efteråret. Æm, det ene må jeg overhovedet ikke omtale endnu. Det må først og gøres til august. Så øh, så det er jeg glad Det andet. Ah, vi røber det allerede nu. Jeg har faktisk glad for at få at de først må nævne det på, på, det på søndag. Men øh, t kommer med en øh, ny plade her i foråret. Og, øh, at det ikke kunne lade sig gøre at lave en koncert med dem her i foråret, rent tidsmæssigt, så valgte de at sige, at så holder vi Willis' party til efteråret i Basaren den 26. september, tror jeg det er. Men de selv ud på deres Facebook-side her på søndag, så, så har jeg nok ikke afsløret alt for mange helmeder inden da. Og med hensyn til billetsalget, er det forskelligt, hvordan det foregår, eller er der nogle bestemte måder, man kan anskaffe sig billetter til de her arrangementer på? der er forskellige måder, fordi vi har forskellige samarbejdspartnere. Øh, generelt er det sådan, at vores koncerter, så er det i Bog og Idé, øh, Kulturmagt, arrangementerne Magic Mind og Kristen i Krise. Der er også enkelte billetter i Bog og Idé, men hvis man handler via deres hjemmeside, kulturmagt.dk, øh, så kan man faktisk gå og få grupperabat, hvis man er bestiller nok billetter. Så, så er jo alle at man køber dem over nettet der. Og endelig, hvis det er noget, der vi kører i forbindelse med en film, for eksempel har vi noget live musik i forbindelse med Stepulven, når vi viser den film, så sker forsaldet fra biografens kiosk. Det er lidt forvirrende, men det er den måde, vi kan styre det på. I hørte her Arne Mogensen fra BAS, og husk, at der er mulighed for at få et genlyd med dette indslag, enten på Radio 101,2 FM's Facebook-side eller YouTube-kanal.